Oh my god, kom nu. Ja, vi fik en til. Don't shoot me. GG. Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag så sidder vi inde i sæson 7. Det her, det er en Fortnite video, og det er faktisk min første video inden for sæson 7 af. Vi livestreamede det i 5 timer i går. Hvis I ikke har set den livestream, så ligger den på kanalen. Man kan altid gå ind og se den igen. Det gik faktisk rimelig godt, men i dag så er det simpelthen den første video, og der er simpelthen sket noget sindssygt. Der er lige kommet noget nyt her til morges. Hvis man går ind i news her, så står der Infinity Blade, mythic melee weapon that deals big damage and destroys structures. Look for it at Polar Peak. Så vi skal simpelthen lande ved Polar Peak, og vi skal prøve at få det her nye svær her, som der simpelthen er kommet til Fortnite. Men inden vi lige går i gang med det, så skal vi selvfølgelig lige hurtigt have dagens subscriber. Så dagens subscriber kommer simpelthen op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den søde person, som der lige har skrevet den der søde kommentar, skal man altså bare lige skynde sig ned og trykke på abonner-klappen, og bagefter så trykke på klokken bagefter. Så skynd ned og tryk på det, og så kan det altså være dig, der bliver heldig at blive dagens subscriber i næste video. Og hvis du er en af de hurtige, ender at skrive en kommentar hver gang jeg lægger en ny video ud, så tjekker jeg simpelthen din kanal ud. Så hvis du er en af de 10 første kommentarer, eller 5 eller 10 eller et eller andet, så tjekker jeg simpelthen din kanal ud, og man kan jo kun være inde og skrive en kommentar hurtigt, hvis man ligesom har abonneret med klokken. Så skynd dig ned og abonner, det kan i hvert fald være super super fedt. Vi er lige rundt 66.000, det er helt sindssygt. Inden vi lige også går i gang, så skal jeg lige sige, at jeg stadigvæk har min support creator kode hedder den, så man meget gerne må skrive den, står også ned i beskrivelsen. Det er i hvert fald bare eraser-judix, som I kan se lige her. I må meget gerne skrive den, det kunne virkelig være en stor hjælp. Det vil betyde super super meget, hvis I har lyst til at støtte op omkring mig inde i Fortnite. I mister ikke noget på det, I skriver egentlig bare mit navn, og så støtter I mig automatisk. Så det er super super smart, og det er gratis for jer. Så det vil i hvert fald være mega fedt, hvis I har lyst til det. Men jeg tænker lige bare, at vi hopper ind i et solo game. Nu fik jeg en invite fra en af mine venner. Det er desværre ikke det, vi skal. Vi skal simpelthen holde op. Okay, vi skal i hvert fald ind i et solo game, så det gør vi nu. Okay, vi er simpelthen kommet ind i et game, og det skal lige siges, at det her, det er ikke det første game. Det her, det er sådan et fjerde game. Og efter at have landet ihærdigt ved Polar Peak de sidste 4 gange og døde med det samme, fordi at der er 40 personer, der lander der, så har jeg nu erfaret, at det er bedst at lande hernede. Så vi prøver simpelthen at lande hernede, og så må vi se, om vi kan få sværet sådan lidt senere. Måske der er nogen, der tager det med længere ned. Prøv at nakke os, og så må vi prøve at nakke dem med sådan så vi kan tage sværet på en eller anden måde, hvis det giver mening. Fordi det fungerer lidt ligesom den der Thanos-handske, der var engang i Fortnite. Det er sådan, den bliver brugt rundt, og det er det eneste våben, man kan have på sig, når man har den. Og det skader sindssygt meget. Det er sådan noget med lige noget, så man kan ikke skyde med den eller noget. Det er jo et svær. Og så, ja, det er sådan, den fungerer. Så vi skal i hvert fald prøve at få den lidt senere, så må vi nakke ham, der har det der svær der. Men først liv er at have den, tror jeg. Hvis man har sværet på sig, så får man vist liv. Så man får sådan 1 HP i sekundet eller sådan. Jeg ved det ikke helt præcist. Men jeg tænker i hvert fald bare, at vi lander her. Fordi jeg ved, der også er nogle kister hernede. Jeg ved, der er i hvert fald... Okay, der er 2 sådan der. Perfekt, så har vi jo allerede nogle gode våben her lidt. Eller ikke gode, vil jeg sige. Men vi har jo nogle våben, så det er jo godt nok... Okay, vi har nogle gode våben. Det er bare lidt sjovt, fordi nogle gange så er der en kiste herinde, fordi det er det gamle Greasy Goof, men man kan ikke komme derind, fordi der er is, så det er nogle gange lidt træls. Prøv at se der, der er en bolt herinde, men man kan ikke få den. Det er virkelig træls. Det er bare sådan rigtig snyder. Det var godt, vi ikke drak den der Big Shield allerede. Okay, sådan her. Vi tager lige nogle minis, og så løber vi simpelthen over og prøver at se, hvor det er. Der er allerede 40, der er døde. Det er helt sindssygt, så hurtigt det går, men det er fordi alle bare vil have den der. Op ved Polar Peak, så det er i hvert fald taktikken, hvis man gerne vil overleve, at man ikke går derop til at starte med, og så prøver at få den lidt senere hen i gamet. Måske få nogle kills allerede nu, det kunne måske være rimelig fedt. Vi kan måske, hvis vi nu havde haft den der sniper der, så kan vi jo prøve at stå og snipe lidt op, men vi kan ikke rigtig komme ind til den sniper der, desværre. Sådan er spillet lavet, så det er en lille smule lavet. Der er ikke nogen deroppe, vel, som lige kommer herned. Der er en, der tog en rift herop. Okay, jeg tror lige, vi går over i det her hus også. Vi kan lige lave sådan... Fordi det her, det er jo sådan en skøjtebane. Yeah! Så kan man lige lave sådan her. Biu! Okay, lad os lige se. Kan vi blive... Nej. Sådan. Okay, perfekt. Okay, det her, det er jo nice. Det er faktisk fedt nok loot. Og en blå pump. Okay, jeg er faktisk tilfreds. Det her, det må være noget... Det må være YouTuber loot, det her. Det vi snakker om. Det kan vi godt lide, ikke? Lad os lige prøve. Lad os gå herover, tænker jeg. Er der ingen kiste herovre? Vi skal lige have noget. Vi er ikke helt godt nok loot endnu, jo. Vi må lige se, om der er noget mere. Der er ikke noget her. Okay, men til gengæld er der en zipline her. Det er lige før, vi skal prøve at gå herop og så prøve også at også komme op til det der svær der. Og prøve at se, om der er nogen, vi kan nakke deroppe. Fordi jeg tror ikke, der er nogen, der har særlig sådan godt loot deroppe. Så vi må lige prøve at tage et kig. Der er et fly der. Okay. Ja. Det her, det er jo første kick på sæson 7 ud over min stream der, så det er rimelig spændende. Rimelig spændende. Lad os lige se. Sådan der. Kan man komme op til...
Oh my god, okay, hvis flyet skyder meget. Der er en, der er på vej op til ubåden deroppe, kan jeg se. Der er også en mission deroppe, men den har jeg allerede klaret. Jeg mangler egentlig bare, eller jeg mangler faktisk ikke noget. Jeg venter egentlig bare på den næste week 2. Jeg har allerede klaret alle de første missioner. Så det er meget godt, jeg følger godt med den her gang. Det gør jeg simpelthen. Sådan der, lad os prøve at komme op. Nu bliver det spændende. Okay, vi er simpelthen på vej nu. Lad os prøve at tage et kig, om der er nogen. Der kommer i hvert fald fly der. Oh my, what? Nå, det er en, der hoppede ud, siden den stopper sådan der. Okay. Der var lige en, der tog en rift. En rift to go. Var det ham? Det var ikke ham. Okay, lad os lige se. Kan vi få ham? What? Hvem skyder? Kommer flyet? Det er ikke flyet til mig. Men hvad? Åh, det er det. Ah! Oh my god. Okay, han har en sniper. Det gider jeg ikke, det der. Vent lidt, vi gør sådan her. Jeg har en idé. Ej, what? Jeg har ikke noget at bygge med nu. Og der er en, der har det sjovt her. Åh nej. Og så bliver vi snipet. Oh my god, vi skulle ikke have gået her. Vi hopper ind i et nyt game. Så min første par games har ikke gået særlig godt. Og jeg tænker bare, at vi tager den samme taktik som sidst. Og det er simpelthen at lande her. Jeg havde et game, hvor jeg kom rigtig, rigtig langt. Og hvor jeg så sværd og sådan noget. Men jeg fik det ikke samlet op. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne have prøvet at samle det op. Og prøve at få nogle kills med der sådan lidt. Så det er altså det, som vi ligesom skal prøve på. Men det er bare virkelig, virkelig svært. Altså det er stort set umuligt. For mig i hvert fald. Det, jeg ved ikke. Det kan godt være, at jeg bare er virkelig uheldig. Men jeg kommer virkelig ud i sådan nogle fights, hvor det ikke går særlig godt. Så jeg håber lidt på, at vi kan prøve at få sværet nu. Jeg tænker bare, at vi lander her igen i hvert fald. Fordi det var det, som der gik bedst for mig. Hvor vi ligesom kom længst, og hvor vi havde en chance rent faktisk. Så det tror jeg bare, vi gør. Og så må vi se, er der andre, der lander her? Det tror jeg ikke, der er. Ej, de fleste de lander deroppe. Okay, lad os prøve. Der ligger simpelthen en blå tag her. Det er jo meget godt. Det er faktisk fint at starte ud på. Der er kun én kiste nu. Det tegner ikke så godt til gengæld med at der kun er én kiste. Der er også en kiste derinde, men man kan ikke tage den. Herinde der er heldigvis ikke noget, så vi behøver ikke at stå der og sulte over et eller andet, som ikke er der alligevel. Der ligger sådan en her. Den kan vi lige tage. Der er ikke nogen minis, tror jeg, så vi kan lige så godt bare tage den. Lad os se. Skal vi have en grøn eller en... det er det store spørgsmål. Jeg vil nok hellere have en grøn, tror jeg. Fordi at det er en pump. Oh, vent, der er en blå pump. No mind. så er det meget nemmere jo. Vi har sådan gengæld også simpelthen også en jump pad, så det er jo egentlig meget godt. Lad os lige prøve at se. Sådan der. Okay. Ja, vi har jo egentlig fine nok ting. Så jeg tror bare, skal vi prøve at løbe herover i det her hus igen. Ellers så skal vi løbe herover til at starte med. Det tror jeg lige, vi gør. Okay, der er fly deroppe. Det kunne være, man skulle have et fly. Det kan være, det der er taktikken. Vent lige lidt. Måske skal vi prøve at skaffe os et fly. Jeg ved ikke, om det er vejen frem. Jeg ved det virkelig ikke, men det er da et forsøg værd. Skal vi lige prøve at se, om vi kan skaffe et fly? Det tror jeg lige, vi gør. De hygger sig i hvert fald super meget, dem der sidder i det her fly, kan man sige. Vent. Svær! Oh my god, et chok jeg fik! What, han sidder henne? Hvad? What? What? Oh my god! Holy! Så kom. Oh my god. Okay. Vi skal efter ham her, dyven her. Det kan jeg da lige love for. Hold da op, han er virkelig low, tror jeg. What? Hvor er det sindssygt. Kom nu. Hvor mange liv har den dreng? Oh my god. Vi har fundet sværet, guys. Vi har fundet det. Vi har simpelthen fundet det. Okay, lad os lige se. Hvor i alverden er han på vej hen? Han er der. Okay. Ej, jeg troede virkelig, vi kunne få ham, fordi vi havde den jump pad der. Nå, lad os lige prøve at se, om vi kan få ham nu. Hvor er han på vej hen, mand? Han får bare liv hele tiden jo. Så det er det, der er svært at få ham med. Lad os lige se. Vi har ingen match. Hvad laver han? Okay. Vi fik ham! Vi har sværet! Drenge og piger, vi tager sværet, vi skal lige have nogle mats her. Kan man bruge en mats overhovedet? Oh my god, hvor er det sindssygt! Hvad kan man gøre med det? Hvor er det vildt! Hvor er det sindssygt! Men man har 200 HP, så er det derfor. What? Hvor er det sindssygt det her? What? Skal man overhovedet bruge mats? Man kan godt bygge! Man kan bygge! Nej, hvor er det sindssygt det her? What? Jeg er helt vild med det her svær. Okay. Hvor er der nogen henne? Er der nogen, der skal have tæsk?
Det her, det er genialt jo. Jeg er helt vild med det. Og man får simpelthen også liv af det. Var det fedt. Smask. Okay, man kan ikke rigtig åbne kister, tror jeg. Fordi det får man ikke rigtig brug for. Man kan ikke have andre ting i sit inventory ud over det her. Der er en deroppe. Okay. Ja, ja. Jamen, det er jo godt nok. Så har vi simpelthen det. Lad os lige se. Kan vi smadre alt seriøst? Vi kan bare smadre alt med sådan en one hit. Bare det vildt. Lad os prøve at hoppe ind i tillid. Lad os se. Er der nogen her? Er der nogen? Der sidder nogen. Men tager man fall damage? Det gør man ikke. Hvor er det genialt. Oh my god, fik jeg? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er ligesom Thanos det her. Jeg kan ikke få ham. Nej. Hvor i alverden gemmer han sig? Nå. Lad os lige prøve at se, om vi kan få ham på en eller anden smart måde. Hvordan i alverden skal vi få ham? Vi hopper bare rundt sådan her. Jeg ved slet ikke, hvor han er nu. Der er en, der skyder efter mig, tror jeg. Lad os lige prøve at tage et kig. Hvor er de henne? Okay, vi lytter lige nu, ikke? Det tror jeg er en god idé. Han er heroppe. Okay. Ja. Vi kan ikke komme derop, jo. Vi kan til gengæld smadre hele bygningen. Nå, de er deroppe. Okay. Godt så. Hvor er det genialt, det her. Der er en, der satte en trap nu. Kom så. Nej, hvorfor? Åh, vi fik en. Ja, tak. Lol. Okay, vi har virkelig brug for liv nu, så jeg tror lige, vi smutter for tiltet igen. Fordi det skader sådan ret meget, og hvis... Hov. Hvordan kommer vi lige op? Sådan der, okay. Hvor er det genialt, det her. Hvor er det for vildt. Jeg tror, det larmer virkelig, virkelig meget, men jeg er helt vild med det. Det er helt sindssygt, det her. Hold da op. Okay, vi har fået et kill på det. Det er jo meget sjovt. Og vi har smadret hele tiltet tager også. Perfekt. Lad os prøve at se, der er et fly nu. Man kan ikke flyve, vel? Nej, okay, det kan man ikke. Det kan være lidt vildt. Men vi har simpelthen det her svær nu. Og der er kun ét i hvert game, så vi er virkelig heldige, at vi har fået det. Hold da op. Okay, lad os lige se. Hvor skal vi hen? Vi er egentlig bare inde i zone. Men det er jo genialt, man kan jo ikke miste liv af det. Man kan ikke miste liv. Men til gengæld, altså vi kan bygge og sådan noget. Nå, vent, det kan vi jo. Hvad hvis jeg gør sådan her? Jeg mister ikke liv, vel? Det håber jeg ikke. Åh, pju. Jeg var lige helt bange. Man mister simpelthen ikke liv af fall damage. Det er jo genialt. Det er jo helt sindssygt. Okay. Og den hurtigste måde at løbe på, det er altså bare sådan her. Det er det altså. Okay. Nå. Jamen, jeg ved ikke helt, hvad vi skal. Vi er jo sådan næsten uovervindelige, og vi skal egentlig bare lige have noget mere liv. Så kan man tage... Man kan ikke samle minis op, kan man? Jo, men hvis vi finder minis, så kan vi samle dem op og lige bytte dem ud hurtigt. Okay, vi skal lige finde nogle minis. Kan vi lige gøre det? Det kunne være lidt fedt. Det kan være, der er nogen herinde. Det finder vi ud af ved at smadre det. Der var ikke nogen minis. Okay. Oh my god, hvor er det. Jeg er helt vild med det her. Jeg er seriøst helt vild med det her. Det er helt sindssygt. Fordi jeg synes heller ikke, det er for OP. Fordi, altså, man kan jo sagtens skyde vedkommende. Ja, jeg ved det ikke helt. Jeg synes ikke, det er for OP. Det synes jeg faktisk ikke. Ikke som det ser ud lige nu. Men det er måske også bare fordi, at jeg ikke rigtig har været i en ordentlig fight. Fordi ham der, som jeg fik det fra, han ikke rigtig slås mod mig. Så jeg ved det ikke helt. I don't know. Det kan godt være, at det er for OP. Det er nok bare mig. Okay. Der er nogen herovre. Hvem skyder? Der er nogen, der skyder her. Lad os lige prøve at tage et kig. De er her. Okay. Så. Wow. Okay, lad os lige se. Hvorfor mister man ikke liv af det her? Jeg ved ikke, hvorfor mister man ikke liv af det? Det burde man da. Oh my god, kom nu. Ja, vi fik en til. Genialt. Okay, vi samler lige minisen op her. Vi skal lige hurtigt have noget liv her. Der er også et big shield, så det kan vi faktisk også lige tage. Jeg ved ikke, om det hjælper her. Det gør det nok. Og så skal vi have den her igen bagefter. Vi har simpelthen fået 2 kills med sværdet nu. Det er faktisk rimelig godt gået, synes jeg. Lad os lige se. Tager det igen. Let's go. Sådan der, 200 HP. Okay, nå. Er der nogen her, der lige skal have det lidt sjovt? Jeg tror også, der er en hernede. Der er faktisk en hernede også. Og vi har 200 HP, så, eller faktisk 400. Ja, slap af. Så. Don't shoot me. GG. Hvordan kommer vi herop hurtigt? Det tror jeg ikke, vi kan. Vi bygger op af her. Okay. Ja, slap af.
Så, haha. Så er der high ground. Okay. Så, kom så. Ja, kom nu, dø. Yes, vi har 5 kills nu i alt, og 4 af dem har været med sværdet. Genialt det her, jeg er helt vild med det, oh my god. Hvad sker der her? Nå, det er bare sværdet, der siger lyd, okay. Huh. Okay, lad os se, er der nogen herovre? Hvor er det genialt. Hvor er det genialt fundet på det her, der er et svær i Fortnite. Hold da op. Okay, det er lidt ligesom det der Thanos, eller hvordan man nu udtaler det. Det er helt sindssygt jo. Lad os lige prøve at se, om vi kan få et win. Det håber vi lidt på. Lad os lige prøve at tage et kig. Der er en herover. Okay. Lad os lige se, om vi kan få ham. Det er sådan, det er ret smart, fordi der er cooldown på, når man hopper. Og det synes jeg faktisk er meget godt varieret. Lad os lige se her. Jeg tror, han er lidt forvirret, ham her. Kan vi få ham? Okay, nå. Kom nu. Nej, vi døde. Ej, okay. Ej, han var virkelig også low, og der døde han så også. Okay, det var lidt ærgerligt, at vi ikke lige kunne få ham. Han havde... Nej, det er ham her. Han havde 55 HP, og han har sværet nu. Så han har nok fået sådan 5-10 HP af det. Jeg synes faktisk, at det var meget godt gået. Jeg synes, det var sjovt, og jeg synes, at sværet det er rimelig, rimelig godt. Og det er heller ikke for OP, synes jeg. Man kan sagtens få dem, der ligesom har sværet, og nakke dem og sådan noget. Så jeg synes faktisk, det var ret sjovt. Men det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber virkelig, I nyttede den. Hvis I har, så smid en et kæmpe like. Det vil betyde super, super meget. Og så husk nu at gå ned og subscribe. Det vil betyde mega, mega meget. I hvert fald tusind tak, fordi I kiggede med. Og så ses vi bare i næste video. Hej.